venner. I dag skal vi i Kolding Storcenter, så det bliver bare så godt, at vi skal bare hygge og købe gaver. Så vi ses senere. Godmorgen, vloggen! Så i dag har jeg fri, og i den anledning har jeg valgt at holde fri med min kusine og min fætter her i Kolding. Så vi skal ud i Kolding Storcenter og hygge og shoppe, og så skal vi finde en gave til min moster. Men inden det, så vil vi lige tage noget make-up på, fordi ja, jeg ligner en, der er træt, og jeg ligner en, der er ked af det, og jeg ligner en, der er sur. Kigger du lige der, så er det et spejl, vil lige. Men ja, så nu skal I se The Power of Makeup. Det her, det er inden, ikke? Så kommer det. Tada! Så ser man altid meget, meget bedre ud med makeup. Man ser heldigvis en del mere frisk ud. Men nu vil vi smutte i Kolding Storcenter. Ej, I skal lige se der, hvor min moster bor. Det er fantastisk. Prøv lige at se. Godt nok er det lidt, hvad hedder det? Tåget. Ja, tåget. Men det er virkelig, virkelig flot. Ej, den anden side er pænere, den skal I se. Prøv lige at se over Kolding her. Hvis det kan være så tåget, så I kunne se meget mere Kolding. Og Kolding Hus, den ligger der om der. I kan ikke rigtig se den, men den ligger der om. Ni klæder mig. Hvad størrelse er det? 6-8 år? Try it on. Åh, er du gal? Den er fed, mand! Fuck, den er nice, Louis. Jeg har kun 90 kroner. Må jeg se? Ej, den er fed. Prøv, vil du ikke se dig selv i spejl, Louis? Der var jeg i spejl. Der var. Ja. Der. Hvad spørger han til ting? Er du gal? Den er fed, mand. Ej, mand. Hvad leder vi efter lige nu? Brøndby bluser for helvede. Ja. Tror du, de er her? Jeg lyder som en københavner igen. Du skal stoppe med at sige, at jeg lyder som en københavner. Jeg tror ikke, jeg kan finde nogen. Nej, jeg tror heller ikke, den er. Så skal vi have en Brøndby-shop. Lidt sultne, eller jeg tog en kult, fordi jeg skal have noget energi, og de får noget energi i forhold til noget slik. Det kan du ikke lide, eller hvad? Den smager oliven. Louis, hvad får du? Isbød. Hvad er det? Det ved jeg ikke, hvad. Det bedste ved at gå i centret sådan ved den her tid, det er Halloween. Jeg elsker at røre ved alt sådan her. Vil du se den her? Ja, jeg elsker at røre ved sådan her. Åh, vi har set den. That's my favorite time. Og lige et shout-out til min McDonald's, fordi vi kommer til at holde noget valentins. Vi kommer til at holde noget Halloween-tingeling. Må vi se dig? Må se den? Ej, fuck, den er fed. Er du gal? Den er nice. Må se ryggen? Wow, you look cute, girl. Louis, må vi se dit tøj? Kom ud med det. Oh my god. Må vi se? Wow. Ej, den sidder lidt løs på dig, må jeg sige. Jeg vil hellere være ærlig. Den anden var mega fed. Ja. Så er vi kommet tilbage til lejligheden. Jeg har fået lidt fra det grønne køkken. Og de små fra McDonald's. Og jeg spiser ikke McDonald's, derfor valgte jeg at blande noget fra det grønne køkken. Yes! Så nu vil vi spise! Okay, vloggen, så det vi skal gøre nu, det er et lille eksperiment. Vi skal have de her strygemærker hen på den her. Det bliver spændende. Jeg håber, vi kan gøre det. Og hvor skal du have den? Den første her, eller hvad? Ja. Sådan der. Nå,
Vi skal lige have det her stryger. Okay. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal stryge det i 40-60 sekunder. Var du klar, Malika? Ja. Så fik vi den første på! Woohoo! Er det ikke flot? Ja. Jo. Nu skal vi have den her på. Fuck, jeg tror... Skal det være på venstre eller højre arm, den skal være på? Skal den ikke være herovre, måske hvis den der er? Jo, men vi skal jo også, vi har jo også en mere. Hvor vil du have den? Jeg er lige glad bare at putte den på. Altså, skal de være sådan lige siden af hinanden? Chok. Sådan, eller hvad? Hvordan vil du have dem? Skal det være på samme arme? Det kan godt være. Eller vil du have dem på hver sin? Jeg tror, de skal være samme, for at sætte dem ved. Ja. De næste skal være heroppe på ærmen, hedder det. Ærmet. Ærmet, ja. Hmm. Og det tager vi over på den venstre side, fordi vi lå den der herovre på højre. Så jeg også. Man skal stryge den i 40-60 sekunder, og så skal du presse ned på det. Og det skal man gøre i 2-3 runder. Ja. Så fik vi de sidste på her. Jeg kan lige se, at der skal stryges lidt mere herovre i siden. Men det ser mega, mega nice ud. Det er helt vildt nemt i stedet for at gå ud og købe. Fordi at cowboyjakker bliver automatisk dyrere ude i butikkerne, når de har de her mærker på. Så gør det selv. Vi har købt dem her mærker for 15 kroner end i normal. Så yes, do it, do it. Det her blev så det færdige resultat, og det blev mega nice. Prøv lige se. Og det sidder der bare. Er du glad for det? Ja, tak for det. Self. What is this little cute pie over here? Hi, Tutte. Tutte er syg. Ja. Okay, det blæser lige fucking meget. Undskyld mit sprog. Det blæser virkelig meget. Så hvis I ikke kan høre mig, så er det derfor. Men min søster flytter hjemmefra i dag. Hun flytter op i de her lejligheder. Helt ny lejlighed. So, this is crazy. Og jeg venter på, at min mor henter mig. Men ja, de er lige blevet gjort i stand, så de kan flyttes ind i dag. Og derfor er der pisse mange, der flytter ind i dag. Hvad nummer bor hun i? 311. 311? Den står lige. Nej, fordi 312 er derovre. Så tror jeg, at Elme må være her, mor. Ellers er den her. I en af dem her. Hvorfor har hun ikke fået postkasse endnu? Men det er helt nybygget, er det ikke rigtigt? Så alle flytter ind i dag. Det er sådan set deres kælderrum. Ej. Er det? Ja. Nej. Får de sådan en lille kælderrum? Og hun betaler mere end mig? Er hun her? Nej, hun er på arbejde. Hun har ikke engang selv set. Hej. Hej. Wow. Hils lejlighed, jeg vil samle her. Ej, det er pænt. Det er ikke så stort, men det er fint. Det virker ikke så stort, nej. Hvor stort er det egentlig? Næsten lige som mit. Om det er nu, man ikke ganger af eller ud af fælsen der. Øj, hun får en flot udsigt. Er du sindssyg? Altså, udsigt er meget bedre, jo. Jo. Så er der bare gode. Men det går vel nok. Og det er deroppe min moster bor. Kan du finde ud af det, mor? Skal der en søm eller en skrue ind her, mor? Ja. Den skal derop. De der på fast før, de der fire hvor de er her. Der er altså 6 styks. Fordi det passer vel også, hvis der er 3 af de her vogne, ikke? Jeg har lige fået en knold op, fordi jeg er så mega død. Altså, jeg har bare brugt al min energi på min kusine og min fætter her de sidste 2 dage, så jeg var helt færdig. Men
Men, jeg har lige sat at spise noget spidskålslasagne. Ej, det var ærgerligt, jeg ikke vidste jer det. Nå, men det har jeg sat at spise. Og så skal jeg til at se Rita nu. Ah, jeg elsker at se Rita. Og så har jeg set det der, den store vægtkampsdyst. Det elsker jeg også at se. Det er så motiverende at sidde og se, hvor beep det er, at de kan komme igennem det her. Mega sejt. Mega fedt, altså. Og så hende den ene havde tabt sig 7,1 eller 7,2 kilo bare den første uge. Det er jo sindssygt. Det er jo sindssygt. Det vil sige, hun har tabt sig 1 kilo hver dag cirka. Det er jo crazy. Det er næsten umuligt, vil jeg sige. Men det er rigtig, rigtig meget væske, man taber i starten. Og det skal man huske på, fordi der er rigtig mange, der tror, det er fedt, de taber. Men det er bare væske. Og det kan komme på så hurtigt igen. Og det er det gør ved mig, og det hader jeg. Men det jeg skal nu, det er, at jeg skal så snart ned og træne ryg og biceps. Jeg tror, jeg skal træne ryg og biceps. Hvis jeg er for doven, så bliver det bare mave og cardio. Men det er fordi, jeg synes også, jeg har gået rigtig meget i dag. Og jeg synes, at mine ben er så ømme efter i går. Se, nu kommer du med undskyldninger, Maria. Det er så typisk dig. Nå. Jeg tænker... Sorry, mit lille flip, så du flipper på mig selv hele tiden. Men jeg tænker, at jeg skal ned og træne biceps og ryg. Så nu vil jeg tage ned og træne. Og jeg har selvfølgelig min Denki Sport bluse på. Som jeg selvfølgelig altid går med. Det er mit yndlingsmærke i forhold til bluser. Det er så god kvalitet. I skal huske at tjekke dem ud. Og så har jeg min Gymshark tights på. Og det er godt nok lang tid siden, jeg har haft dem her på. Men det tænkte jeg alligevel have på i dagens anledning af, at det er en aftentræning. Klokken er 1. Nej, what the fuck. Klokken er 21, og jeg vil tage ned og træne en hurtig træning, fordi at jeg skal i skole i morgen. Så, ja. Og jeg bruger egentlig bare sådan nogle her som træningssko. Jeg har faktisk fået mange spørgsmål, hvad for nogle træningssko jeg bruger. Det er bare ganske almindelige hvide sneaks. Mine er fra Bianco, og de er ret slidte nu, som I kan se. Jeg har ønsket mig nogle nye i julegave fra Nike, må det være. Fuck. Så er vi bare 100% klar. Oh my god, jeg er lige blevet færdig med en ret svedig biceps- og rygtræning. Ja, jeg har valgt biceps og ryg. Og jeg tog, 30 minutters cardio. Og nu er jeg bare helt død. Jeg er helt død. Jeg skal i Netto nu. Klokken den er faktisk sådan 10:30. Oh my god, jeg skal op i skole i morgen klokken 8. Nå, men jeg skal hurtigt op i Netto. Vores Netto er døgnåben her i Vejle. Så skal jeg op og hente Monster, fordi jeg har dem til en 10'er. Og I ved, jeg elsker Monster. Ja. Jeg kan ikke træne uden at have en Monster. Og i dag, der bliver jeg nødt til at træne med en af dem her. Nu tror jeg Minos Heat. Altså, de er fucking gode også. Ej, jeg skal være med at sige det der F-ord. Men de er mega gode også, og dem drikker jeg bare altid om morgenen for at få mit BCAA. Så det er sådan nogle, der er mit BCAA. Og hvis I ikke ved, hvad BCAA gør ved kroppen, så husk at se min anden video her. Okay, jeg er lige kommet hjem nu fra Netto. Jeg fik købt nogle Monsters. Men inden jeg vil sove, så vil jeg lige tage min sidste måltid. Og i dag, fordi jeg har så mange carbs tilbage, så jeg valgte at tage det her. Nu skal I se. Det er riskiks med hvid proteinella, med almindelig proteinella, eller crunch proteinella, og peanut butter med chokolade crunch. Og det er dem, I kan se her om i baggrunden. Det er seriøst bare verdens bedste late night snack. Det smager så synderligt, at det er så godt. Det smager egentlig som om, at man cheater, men det gør man ikke. Se, det her det med hvid proteinella. Skal jeg lige tage en smag med almindelig proteinella med crunch? Aha! Ej, det smager fantastisk. Så tager jeg lige med peanut butter. Ej, det smager godt. Altså, min favorit, det er helt klart med hvid proteinella. Det er Lost Favorite. Men alt det her, det kan I faktisk købe hos Muscle House. Jeg ved, at de sælger 5 glas af de her proteinella for 200 kroner, og et glas koster 50 kroner, mener jeg. 49.
Og så er der peanut butter, sådan en hel kilo et her. Helt kilo et her. Hæ? Sådan en hel kilo peanut butter her til 70 kroner, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Jeg kommer til at skrive prisen hernede. Men det er i hvert fald helt klart en god aftensnack, hvis I ikke ved, hvad I skal have at spise. Så tusind tak, fordi I så med i dag. Det har været en rigtig, rigtig hyggelig dag med min fætter og kusine. Og ja, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og husk at følge mig på Snapchat og Instagram. Det må I virkelig, virkelig gerne. Og jeg elsker, når I skriver til mig. Jeg elsker det virkelig. Det er det bedste, og jeg gemmer altid beskederne. Jeg screenshotter det, og så gemmer jeg det på min mobil. Fordi så hvis jeg har en dårlig dag, så ser jeg på dem. Fordi jeg får så mange søde beskeder. Det er helt ufatteligt. Det er helt ufatteligt, hvor mange beskeder jeg får. Og min Snap er åben, så der kan I altid skrive til mig. Jeg vil selvfølgelig 100% svare. Det er ikke altid, at jeg lige har tid til det, men så svarer jeg på det senere. Men tusind tak, fordi I så med. Hej!